Ja, det kan jeg godt. Hej, Pelle. Velkommen til endnu en gang Stor Bladhed. Er I friske på, at vi skal høre vores husband i aften som en rockens jazz? Er I også friske på, at vi skal høre Midtdag fra Sverige, som vi har haft før, men er I friske på, at vi skal høre dem igen? Godt. Jeg vil sige med en måde her. Der er, vi har ligget vandret siden kl. 11 i formiddags for at lave det her, og vi har sat lys og apper på væggene og dækket borde og så videre. Leila, kom lige også morgen. Det der i det er, at vi går i gang med maden nu, ikke også? Og så om ikke så længe, så går Rock & Sergio på. Go round and round, everything is rocking. All the
Jeg prøvede på det. Der var lige over mig. Oh,
hinanden. Så er det damerne, 1, 2, 3, 4. Så er det herrerne, 1, 2. Så er det det der med højre armkrog. Højre armkrog. Sådan, 1, 3, 4, 5. I var ikke gode, og den anden var ikke kommet ind. Og herren, han havner indvendigt, og så går han i danseretningen med sin dame. Go, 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 go. Sådan der. Nu skal I bare. 4, 5, 6, 7, 9. Ja, og igen. Og så er det damerne på. Kan ikke komme højere? Og herren. Afkrog nu. Rundt med herren og damerne. Og den anden har jeg. Og så går vi efter en anden. Nu går. 1, 2. Og nu kommer det, frem og skruer en lille vinde. Og så er det forfra nu, kom ud vinden. 2, 3, 4, tilbage. 2, ja, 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 igen. Og det er damerne. Ej, fine. Herren. Og så er det ham på, rundt. Og den anden vej. Og vi går efter hinanden stille og roligt. 1, 2, og frem til ny. Thank you.
You can dance to rock and roll.